tør fra starten, og med en elegant bevægelse snurrede jeg mig ud af navlestrengen. Det var som et kashmir halstørklæde, som var viklet 3 gange rundt om min hals. Der var en ubehagelig mandsperson, der hurtigt beviste livets hårdhed med 3 bragende klask i rumpen. De prøver forgæves at aflive mig under den kolde vandhane, men de foretrækker snigevejen. De lægger en bajerflaske ved min fodende. Trods det lunkne vand som indehold, stiger lysten fra det grønne glas, dog i disse første minutter gennem mine sensitive fodballer. Nu er jeg helt selvstændig, og den lille trækfugl er følget fra de varme lande og sidder nu i sin blå rede. Jeg ser naturen fra mit sovekammerloft. De små bladskygger gynger og danner ansigter. De er venlige portrætter på min første times kalkhimmel. Den fagre nye verden. Jeg fungerer. Jeg laver. Straks tændes den blideste måne. Den er fuld og frodig over min vugge. Lampen puffer til mørket, og med omhu lægger de du på min fugtige hale. Er det mon taffel? Hvem har man indbudt? Bare jeg ikke var så søvnig. Jeg er en fuldendt gentleman. Jeg rejser mig på albuen og hilser med en imaginær edenhat. Min mor, tak, rohøne. Tak for et godt makkerskab. Vel roet. Jeg synker Doris Døse tilbage i puden. Det var en krævende dag.